kommer der en lille video om, og jeg ved ikke, hvor lang den bliver, men der kommer noget video om de tusser, som jeg bruger, fordi der var en, der spurgte om, der var nogen, jeg kunne anbefale, og det er der jo efterhånden, og der er også nogen, som jeg ikke så godt kan anbefale. Så nu gennemgår jeg lige dem, som jeg har, og dem, som jeg har brugt, og sådan deres pros and cons, deres, hvad hedder sådan noget, fordele og ulemper, fordi der er lidt fordele og ulemper ved dem alle sammen, synes jeg. Jeg har ikke sådan et mærke, hvor jeg tænker, det er bare det, jeg går efter. Jeg sidder og tegner de her, eller tegner, laver, ja. Jeg har forsøgt at sætte nogle bogmærker ind, sådan, så jeg kunne vise jer nogle bestemte. Men jeg sidder og tegner de her, eller maler, eller jeg ved ikke, hvad skal jeg sende, arbejder mig frem igennem sådan nogle små notesbøger her. Hvor de er frygtelige dem her, dem skal jeg ikke se. Den er den bedre. Hvor jeg bare sidder og maler blomster. Og den var fin. Og der har jeg selvfølgelig gjort mig noget erfaring med, hvad for nogle tusser, jeg synes, der er gode, og hvad for nogle, der ikke er så gode. Så det vil jeg lige dele med jer. Jeg har, altså for det første, så er der jo forskel på papiret også. De her små blokke her, de er fra Talens, eller hvad det hedder, de hedder Art Creation, og de er ikke så store, og det kan jeg godt lide, fordi så kan man ligesom, hvis nu der er en, der er blevet dum, det er der nemlig nogen, der er, så, jeg kan vise en dum, den er lidt dum, så er man hurtigt færdig, og så kan man bladre videre, og så er vi videre til det næste. Og så kan man jo arbejde sig igennem sådan en hel bog, og få sådan en lækker sag her, så man bare kan sidde og nyde, er helt udfyldt og færdig. Papiret i den er sådan lidt cremefarvet, og det er, jeg ved ikke, hvor mange gram det er og sådan noget, men det er tykt nok til, at de her, og de tusser, jeg bruger, det er jo sådan nogle akryltusser. Posca har lavet nogle, dem kender de fleste nok. Papiret er tykt nok til, at de ikke bløder igennem, men det er lidt, det er ikke helt så glat, som jeg kunne have ønsket mig. Så det kan godt lave sådan nogle papirnullermænd. Jeg ved ikke, om I kan se det, men der er sådan nogle papirnullermænd her. Det må man bare acceptere. Det er sådan der. Det er ikke nok at vide. Der er også nogle papirnullermænd her. Fordi, altså visken der herinde i, den er jo våd på en anden måde end almindelige tusser. Sådan nogle børnetusser er. Så den oplyser papiret en lille smule. Jeg har den her bog, den er fra Molotov, mener jeg. Ja. Og det er altså med sådan noget helt, altså det er tykt papir, og så er det helt glat, og jeg tror måske har det også en eller anden coating. Undskyld. Det var mig, der var dum. Måske har det også en eller anden coating, som gør, at det ikke er så nemt at lave de der papirnullermænd. Det kan godt lige lave dem lidt alligevel, men det kommer an på, hvad for nogle tusser man bruger også i den her. Den fås ikke, så vidt jeg har kunne finde i hvert fald, i det her lille format. Jeg tror nok, det her er det mindste format, jeg har fundet, og det er selvfølgelig også et herligt format, men det er for stort til, at jeg sådan synes, at altså man kan selvfølgelig lave nogle, altså det er jo et andet format, og man kan lave nogle større, sådan, bruge nogle større håndbevægelser, det kan jo også noget. Det vil sige, man kan gøre detaljeringsgraden større, men det tager bare lang tid at få udfyldt sådan en hel side, og man committer sig ligesom på en anden måde, når det er sådan et stort opslag, og ja. Jeg kan godt lide det der med at tegne hen over hele opslaget. Så, hvis jeg starter i den ende, der hedder Posca, nu gennemgår jeg tusserne sådan lidt ind for en, eller de mærker, jeg har prøvet af, og køre videre med og ikke køre videre med. Hvis jeg starter med dem, der hedder Posca, dem kender de fleste af jer. De fås mange steder, og i mange farver, og med mange forskellige spidser. De har sådan en, dem jeg bruger her, de har sådan en 3 mm eller sådan noget tip. Hvad er det, de hedder? De hedder PC3M. De fungerer ved, nu tager vi den sådan lige helt fra Adam og Eva. Sådan nogle tusser her, akryltusser, de fungerer ved, at der inde i den her, altså pinden her, er noget akrylmaling, som er forholdsvis tyndt, flydende, og som skiller. Og når det skiller, så skiller det i sådan, altså sådan en tykflydende pigment, væske eller masse, og så i noget tyndt, vandholdigt et eller andet. Jeg ved ikke, hvad det er. Det er også ligegyldigt. Det vil sige, at de har alle sammen sådan en kugle indeni, eller en eller anden form for metalfidus indeni, som gør, at man lige får rystet det der pigment løs. Og inden man skal bruge dem, så skal man altså lige ryste dem. Og nogle af dem skal rystes. Altså Posca skal ikke rystes ret meget. De er sådan meget sådan, de er nemme at gå til, kan man sige. De skal ikke rystes ret meget, de her Posca. Så åbner man bare her, og så aktiverer man den lige ved, og der er sådan en mekanisme i spidsen, som sådan en fjederagtig fidus,
Så aktiverer man den lige. Når man får den, så er den hvid i spidsen. Så bliver man lige ved med at sidde sådan her, indtil at spidsen den sådan bliver gennemvedet af det der farve der. Så har man aktiveret den, og så kan man egentlig bare gå i gang. Jeg fortsætter lige med Posca her, fordi så tager jeg dem sådan en for en, vil jeg prøve på. Posca er gode, fordi der er mange farver, fordi farverne er lækre, alle sammen synes jeg. De er sådan klare i farverne, så har de også nogle, som er sådan lidt mere sådan matte og dæmpet, og det er egentlig også fint. De har en rigtig lækker farvepalet, så det er det gode ved Posca. Så er de nemme, de er nemme at få fat i, fordi de er alle steder, og man kan gå ned i butikken og bede om at få lov at prøve dem, og så kan man se, hvad for en farve de farver med, og det er jo smart, kan man sige. De er ret dyre, synes jeg. De er en gang imellem på tilbud. Jeg ved, dem der hedder Galleri Roholt, tror jeg nok, har sådan det bedste, sådan kørende, jævn pris på dem, men de er stadigvæk dyre. Og de tynde er billigere, og de tykke er dyre. Der står ikke på dem, hvor meget maling der er i, så man ved ikke, hvor meget man får. Men hvis jeg nu lige sammenligner med den her fra Panduro, så er den her, den er tungere, og det kan selvfølgelig også være selve materialet her, der er tungere. Jeg har bare fornemmelsen af, at der er mere maling i den her. Så de løber sådan forholdsvis hurtigt tør, kan man sige. Og så er der det med Posca, at de ikke umiddelbart kan åbnes og genfyldes. Det er der nogle andre, der kan. Jeg har set nogen, der har med held taget en tang, og så vredet den her af, og så genfyldt den med noget. Man kan heller ikke købe refill væske til den. Men så kan man selv lave noget, eller man kan bruge noget fra et af de andre mærker. Eller bruge noget helt, det er sådan noget, hvad fanden er det nu, det er? Jeg mener, det er sådan noget alkoholmaling. Eller, jeg kan ikke huske det. Jeg har forsøgt mig og jeg synes egentlig ikke, at det fungerede så godt. Så jeg har fundet en anden løsning, som fungerer bedre for mig, og det er nogle andre mærker, som er lidt billigere. Dem kommer jeg til. Men altså, man kan ikke umiddelbart skrue den her af og refille den. Så når den er brugt, så er den brugt. Så kan man godt få lidt mere ud af den ved at dyppe spidsen i vand og lige sidde og arbejde med det og sådan noget. Men der er ikke ret meget i, synes jeg, i forhold til prisen. Til gengæld så er de, stabile. Jeg har haft en enkelt, som ikke duede, og den havde ligget i lang tid. Eller der var nogle stykker i den pakke der, men de har virkelig også ligget i mange år. Men ellers så er de stabile. Jeg synes ikke, at de umiddelbart, der er ikke sådan så mange af dem, der bløder, altså sådan laver sådan en stor pøl. Det. Hvis man sidder længe og holder spidsen nede, så vil de lave sådan en pøl. Det synes jeg ikke, Posca er så slemt til. I forhold til prisen, så synes jeg ikke, kvaliteten er høj nok, og det kan jeg illustrere her ved, at nu skal jeg lige finde en anden farve. Nu tager jeg en af dem fra Panduro, og ja, se, den har ligget et stykke tid. I virkeligheden så sådan nogle tusser her, nogle alkoholtusser, eller hvad hedder det? Akryltusser. De skal ligge, de må ikke stå. Men de står hjemme med mig, fordi det er sådan, det fungerer, når de skal være inde i sofaen, og det skal de. Så det vil sige, at jeg skal arbejde noget mere med at få dem rystet fri. Og når de så jeg ved ikke, om I kan se det, men så spidsen, og det gør Posca nemlig ikke, men så skal de sådan ligesom i gang, så er der sådan meget pigment på spidsen, og det er, på den anden side her, der er det mere vandigt. Prøv at se, om jeg kan få den her i gang. Se, og den er meget vandig, den her. Det var egentlig det, jeg vil sige lige om lidt om dem her fra Panduro. Der er altså ret stor kvalitetsforskel fra tus til tus. Jeg har haft en af de her i den her farve, som hedder F23, som er den eneste sådan neonagtige, de har. Som var helt vildt god, som er bare brugt op temmelig hurtigt. Så nu begynder den sådan at dække ordentligt, synes jeg. Nu kan jeg så teste, om den kan dække hen over det grønne her. Synes jeg ikke rigtigt, den kan. Den kan godt lidt, ikke? Men ikke sådan, jeg er ikke meget tilfreds. Nu laver jeg lige et felt her, som vi kan prøve på lige om lidt. Nu skal det jo så lige have lov at tørre. Det der med Posca, det er, at de tørrer enormt hurtigt. Så de er meget sådan tilgængelige, sådan go-to-agtigt. De er sådan brugervenlige på den måde. De andre her, dem fra Panduro, de er længere om at tørre. Nu skal jeg lige se, om jeg kan... Jeg tager nogle flere med. Jeg prøver at tage den her fra Posca. Fordi jeg vil prøve at tegne henover med den grønne der, og så vise jer, at jeg faktisk synes, det er den orange, eller den hedder. Det er min yndlingsgule fra Posca. Den hedder Bright Yellow. Eller orange. Det kommer man på for at sprog, man lige tager den på. Men på engelsk hedder den Bright Yellow. Og
Den er næsten tør allerede, hvor den fra Panduro altså ikke er tør endnu. Og det var fordi, at lige den her, som jeg sad med her, den er svær at få pigmenten blandet rundt i. Så den er meget vandig og dækker heller ikke ret godt. Problemet er jo, hvis man så får brugt alt det vandede først i sådan en tus, så er der kun det tykt flydende pigment tilbage. Det dækker jo bedre, men det er svært at få, altså, det bliver for tykt flydende, og man kan se sine markeringer med tussen. Så det er derfor, at de skal blandes godt, inden man går i gang. Nu er den tør, den fra Posca. Og så vil jeg egentlig lige vise jer, at det synes jeg ikke er, jeg synes ikke, det er god nok kvalitet i forhold til prisen. Jeg ved ikke, om man kan se det. Jo, det kan man godt. Den dækker ikke godt nok, synes jeg. Altså, den dækker lige så godt som den der. Det underfarven bløder lige så meget op igennem. Og det synes jeg ikke er godt nok til prisen. Hvis jeg betaler så meget for en tus, så skal den filme også dække. Nogle af dem dækker godt, nogle af dem gør ikke. Det er noget med, synes jeg, at dem, der sådan er mørkest i tonen, de dækker ikke så godt. Og dem, der er lysest i tonen, det er jo noget med, der er noget, altså, at den hvide del af pigment kan man få til at dække ret godt. Den her, den dækker virkelig ikke. Og det er jo ærgerligt, synes jeg. Så, det var Posca. Der er godt at skidt at sige om dem. Så har jeg dem her fra Panduro, de hedder Limitless Marker. De er noget billigere. Der står heller ikke, hvor meget der er i, så vidt jeg lige kan se. Nej, men jeg har en fornemmelse af, og det har jeg, fordi jeg har skilt indad. For dem kan man nemlig skille ad ved at dreje. Med dem her skal man passe på, når man tager låget af, så skal man hive lige ud. Man må ikke sådan skrue det af, fordi så skruer man simpelthen den her spids af. Fik jeg det. Og her der kan man simpelthen uden nogen som helst form for våben skrue spidsen af og fylde den op igen med. De har ikke nogen refill derinde, men man kan så bruge noget andet, kan man sige. Jeg kan simpelthen ikke huske, hvad det er, man kan. Jeg har set nogle forskellige ting og sådan fundet nogle forskellige steder, man kan købe det. Jeg skal prøve lidt mere af. Nu begynder den at være god. Nu har den ligget lidt, jeg rystede den før og gik i gang med den. Og så skal den have lov at ligge lidt, når det er en af de der, hvor det ikke kan blande sig så godt. Og så nu er den god. De har tykke og tynde spidser. Jeg har kun prøvet de tykke. Og der fungerer det, så nu har jeg fået pøllet mig rundt i det her. Det er der ikke nok ved. Jeg har en med tynd spids, og den kan jeg ikke få til at du ret godt. Det er som om, at der bliver maling simpelthen ikke, det kommer ikke ned igennem spidsen der. De koster også, så vidt jeg husker, det samme. Og der er helt tydeligt mere maling i de tykke her. Så hvis man er glad for de tynde, så kunne man jo gøre det, at man, når den tynde var kørt tør, købte en tyk til at bruge det her maling indeni til at refilme med. Det har jeg i hvert fald tænkt på, man kunne gøre. Eller til at genopfylde med. Det der også er med dem fra Panduro, det er, at der er, jeg tror måske har jeg sagt det, der er forholdsvis stor forskel på, nu lige de to, eller den her, den er god fra starten af, men ellers er der altså nogle af dem, der skal køres i gang hver gang, hvor man skal ryste og tegne på sit ekstra papir og køre den i gang og få alt det der vandige noget der, få det ligesom kørt ud igennem spidsen og over på noget restet papir. Og så er de forholdsvis langsomt tørne. Til gengæld så dækker de alle sammen, og de dækker virkelig, virkelig godt. Jeg kan lige prøve her. Ja, lige med undtagelse af den her, som jeg så tydeligvis ikke var tilfreds med lige her. Men jeg tror, altså jeg har haft en, og den var virkelig, virkelig god. Den der er ikke så god. Så har jeg en, jeg smidt ud, fordi den overhovedet ikke døde. Så, men det er de her neon nogen her. Eller den her neon en her. Alle de andre, der er de er gode. Nu prøver vi at tjekke sådan dækningsevnen på den her. Den dækker fuldstændig. Det kan jeg godt lide. Det holder mig der. Jeg er ikke sådan 100% vild med deres farvepalet, men det er jo en smagsag. De er sådan lidt mere til den knækkede side, de fleste af dem. Men der er også nogle flotte farver imellem. Men ja, de er sådan lidt mere knækket. Så har jeg, og det er lidt en investering, jeg har købt nogle af dem fra Molotov, og de er virkelig, de er dyre. Altså, men jeg er ikke sikker på, at de er dyrere end Posca. Men de er jo mindre. Så man kunne fristes til at synes, der er mindre i. Jeg er ikke sikker på, der står nogle steder på dem. Det kan være, der står inde på en hjemmeside, hvor mange milligram, eller hvad det hedder, milliliter der er i. Mikroliter, jeg ved ikke, hvad det
Men den har sådan en fidus her, sådan en målefidus, og den er gennemsigtig her, så man kan se, hvor meget blæk der er tilbage. Det kan man ikke ved de andre. Og det er jo meget irriterende, når man sidder og ryster, og kan ikke, nogle af dem, altså, jo mere man har tegnet, mere kan man jo høre, om den er ved at være tom, men man kan jo ikke være sikker, og det er bare irriterende. Det er fedt, at man kan se igennem den her. Molotov er det tysk mærke, og et af de første, der sådan kom med det her fidus her. De har refill til, så vidt jeg husker, alle farverne. Deres farvekort er også til den en lille smule mere knækket side, men der er også både klare farver og neonfarver i. Så det er bare et spørgsmål om, at jeg skal op med, jeg skal have hvad hedder sådan noget, op med muldvarpen, hvad det hedder. Jeg skal have købt nogen, men de er bare dyre, og det er en investering hver gang. Så jeg bliver sådan lidt, fordi jeg arbejder mig igennem forholdsvis mange tusser, kan man sige. De er nemme at køre i gang. Og jeg kan ikke huske, hvordan der man refiller dem, men det må være den her, man skal skrue af et eller andet sted. Det er forholdsvis flydende, det der i. De er meget, meget fint dækkende. Spidsen er lidt for blød for mig. Jeg kan godt lide de helt hårde spidser der. Så det bliver sådan lidt, ja. Jeg synes, med de andre her, der kan man bedre, jeg kan nemmere få en, jeg kan nemmere sådan lave en, hvad hedder sådan noget? Jeg kan nemmere styre sådan detaljeringsgraden, selvom den er tyk, end jeg kan med den her, fordi den her, den er jo spidsen er en del tykkere, men jeg synes altså, den er nemmere at styre sådan detaljeringswise. Så det er det, der er med det. Men Molotov, de er altså any day Molotov over påske hjemme hos mig. Nogle andre kan synes noget andet. Så er der, hvis vi bliver den dyre ende, så er det dem her, der hedder Karin. Det er jeg tror det er et tjekkisk mærke. Og jeg har kun prøvet at købe den enkelt. De fås i alle farver, og de fås også i løs salg. Altså dem, jeg har nævnt indtil nu, fås alle sammen i løs salg. Jeg kan simpelthen ikke huske, om der er sådan en fidus indeni til at ryste med. Fordi det der med den her, det er, at den har sådan en, den jeg har købt her, den har sådan en, hvad hedder sådan en brush spids. Så det er jo en hel hobby i sig selv, at sidde og tegne sådan nogle brush nogle. Så nu lige tjekker. Den er forholdsvis god dækning, synes jeg. Jeg er ikke så meget til det brush noget her. Så jeg ved ikke, hvorfor jeg købte den. Jeg tror heller ikke, jeg synes, den er så heldækkende, som jeg kunne have ønsket mig. Måske er det noget med, at den er, altså at det er den her lyse grønne her. Jeg synes, i nogle af mærkerne, der er der meget stor forskel på, hvor heldækkende de er. Men jeg synes ikke, den er sådan. Ja, det ved jeg ikke helt. Det bliver ikke en, jeg kommer til, hvor jeg sådan bare kommer til at investere i hele pakken. Det er noget af en udskrivning. De har meget, meget smukke farver. Men jeg synes, den er dyr, og der er bare noget andet, jeg hellere vil have. Hvad tænkte jeg på? Jo, så har jeg prøvet nogle lidt billigere nogle af. Jeg har startet med at købe dem her, som hedder Artistro. Jeg har købt dem på tysk Amazon, selvom jeg egentlig ikke er så vild med det foretagende. Men det var der, jeg kunne finde dem. De har ikke den der. Dem skal man ikke ryste. Så der er det, der er. Og de minder lidt mere om almindelige, sådan nogle gamle børnetusser. Dem her, de har 2 ender. Og den ene ende, den er fin i enden, eller hvad det hedder. Så de dækker virkelig dårligt. Jeg kan selv ikke huske, om den her den er ved at være tør. Men det er den ikke. Jeg prøver lige herude. Nej, det er den sgu ikke. Altså, der er jo ingen sådan overdækningsevne i den. Lidt. Men man skal godt nok arbejde for sagen. Så der var ekstra stress. Nogle af dem var dækket vældigt, og nogle af dem dækkede nærmest overhovedet ikke. Den her, den dækkede så nærmest overhovedet ikke. Men, ja, og nu har de stået, og det skulle de ikke jo. Men i den anden ende af den, det kan være, jeg kan prøve at tage den anden. Se om det var bedre. Ja, det var bedre. I den anden ende, der er der sådan en dot tip, så det vil sige, at med den kan man lave prikker. Det kunne være dejligt, hvis den dækkede, men det gør den ikke. Så
ja, der vil jeg ikke lægge mine penge. De er ikke ret dyre, og jeg tænker, de vil være gode til, altså, jeg synes, man skal købe ordentlige materialer til børn, men det kan også gøre lidt ondt at se børn bare, altså det kommer også sådan på, hvad for nogle børn det er, hvordan gamle de er, hvordan de arbejder. Det gør lidt ondt at se børn bare smadre sig igennem sådan en pakke påsketus, ikke? Uden ligesom at få, altså, hvor man siger, de vil få det samme ud af sådan en pakke her. Så hvis man har sådan et smadremandsbarn, så vil de her være gode. Den her, den har jeg, så vidt jeg husker, lavet kun med dem her. Og jeg ved ikke, om I kan se det, eller om jeg skal lige have lidt tættere på. Men I kan i hvert fald se det der i det grønne, at, hvor er vi henne med kameraet? Det er også lidt meget. Der ligner det sådan nogle børnetusser, som vi havde dengang vi gik i skole. Sådan nogle, hvor at når man så tegner, altså så kan man se der, hvor de dækker ind over hinanden. Og det synes jeg jo ikke er meningen. Så, men jeg har også brugt dem til at skitse op med, for eksempel når de er ved at være færdige. Altså det er jo også en god måde at bare få arbejdet sig igennem nogle sider på, hvis man, jeg synes det er en forholdsvis dyr hobby det her, men jeg arbejder mig igennem mange tusser, og det er en investering hver gang jeg skal ud og have nogle nye, så på den måde er de jo gode nok at have, sådan som sådan en slags, ja, det er heller ikke altid, man er lige motiveret eller sådan. Nogle gange så skal hinanden bare have lov at arbejde. Så kan de være fine. Vil jeg sige mere om dem? Nej, det vil jeg ikke. Jo, de får også sådan en sampak, så der kan man ikke købe dem enkeltvis, men det er også ligegyldigt, når det er sådan nogle her. Så har jeg de sidste, jeg vil vise jer. Det er dem her. Det er også nogle, jeg købte på tysk Amazon. Jeg kan se, at man et sted i verden kan få dem enkeltvis, men i Europa har jeg kun kunne finde dem i sådan en sampak. Så der har jeg købt en sampak med neon og en sampak med pasteller. Og disclaimer, fordi det kan jeg se hos alle firmaerne. Neonfarverne er svære. Så det skal man lige have med, inden man går i gang med at kritisere dem. Prisen er god. Prisen er rigtig god på dem her. Jeg kan ikke huske, hvad jeg gav for en pakke, men det var sådan noget... Jeg gætter på sådan noget med 300 kroner for en pakke med noget med 24 i, eller sådan noget. Så det er en rigtig fin pris. Der er også på dem sådan et vindue, så man kan se, hvor meget man har tilbage. Og så kommer der i sådan en pakke med de der, jeg kan huske, der var 24 eller sådan noget, så kommer der er 6 ekstra af de her tipper med, de her spidser der. Så det kan jo virkelig noget, synes jeg. Det, der er med dem, det er, at der kunne jeg faktisk godt finde på at finde en eller anden form for opbevaringssystem, hvor de kan ligge, fordi de kan ikke tåle at stå. Mine, de står, og det, altså, nu ved jeg, hvad jeg skal gøre, sådan så jeg kan bruge dem alligevel, men det er faktisk irriterende. Det, der sker, det er, at den der metalkugle, der ligger inde i, den sætter sig fast i det der. Så man skal... nu var den her, den var løs. Det var den også. Men ellers så skal man virkelig sidde og arbejde længe, hvor den ikke siger noget. Den klikker ikke på den der måde. Man sidder bare og knokler løs med den. Og yes, det skal man jo vide, og det skal man ligesom synes, at det er en pris, man vil betale i forhold til, at den er så billig, som den er. Og at kvaliteten faktisk er så høj, som den er. Den er... nu prøver jeg lige at få den her startet. Det, der så er med dem, det er, at hvis I så har ligget længe nu, har jeg så lige taget 2, som jeg åbenbart har brugt i går, så de er ligesom i gang. Men hvis de så har ligget, hvad ved jeg, en uge eller deromkring, så er det der, det er så helt ligesom rustet fast ned i. Så skal man sidde og knokle med dem rigtig længe. Man skal arbejde rigtig længe på sit scrubpapir her, for at få noget farve, som man kan bruge til noget. I kan nok se. Og man føler egentlig, at man sidder og spilder farve. Lige nu her, den bløder ikke, men ellers så kan man få nogle ordentlige pøle af det her maling her, hvor man sådan synes, det går jeg da brugt over på min tegning i stedet for. Så det er virkelig det er en hobby for de tålmodige, det her med at sidde og knokle med den tus her. Det jeg så gør, det er, at hvis jeg så ved, at jeg vil bruge den her tus i min tegning, så hvis jeg siger, at jeg vil have den som... Hvis jeg vil have den som midter, hvad skal man sige, på de her blomster her. Hvis jeg har den som sådan midtercirkel, så kan jeg godt finde på, nu kan jeg lige gøre med den her. Så prøver vi lige at lave en tegning her. Så kan jeg godt finde på at gå i gang, inden jeg synes, tusind den er klar.
Så tegner jeg de her, for eksempel sådan nogle midt af nogen, ikke? Og så lægger jeg den her fremme, og arbejder lige med den en gang imellem. Og så kan jeg arbejde videre med en anden tus, som måske forhåbentlig er mere klar. Så nu prøver jeg lidt den her. Se, den er meget mere klar. Den er klar. Og det er det der er, at de der neon nogen der, det er virkelig, det er for dem, der vil det, vil jeg sige. Men sådan er det med neon inden for alle de mærker, jeg har prøvet. Måske lige undtagelse af Molotov. Der fungerer deres neon. Nå, men så arbejder jeg videre med den her. Og så kan jeg så lave et eller andet. Hvad er jeg nu lige finder på? Når jeg så er ved at have arbejdet mig igennem sådan alt det, jeg skal med den her tus her, så kan jeg gå tilbage til min neontus. Jeg tabte lige proppen, så derfor så lægger den uden prop. Og det, at den så har ligget lidt, så kan vi håbe, at det gør, at den er mere samarbejdsvillig. Og det synes jeg faktisk, den er. Og se, fordi den er så vandig, den her, så laver den de der papirnullermænd. Så det kan godt være, at den skal have et lag mere, den her. Det skal den også. Den har ikke ligget længe nok. Eller også så har jeg ikke arbejdet nok med den på mit scrappapir. Så det der er med neontusserne fra de her Thule her. Men ellers, når de kommer i gang, så er de faktisk, nu skal jeg lige se. Altså den neon der, det er sådan en Thule neon. Og skal jeg lige se, hvad jeg ellers har. Ja, den her. Der er den orange, der er den baggrund her. Det er sådan en neon fra Thule. Og den er jo ikke, den er ikke god. Så der har jeg så ikke været tålmodig nok med det. Eller så er det mørkt, der sad med det. Det kan så skal det være. Så her er baggrunden også den. Det fungerer. Det fungerer rigtig godt. Så der er bare, og her er dem fra, det her det er kun dem fra Pandoo, og der kan I se, at det er sådan lidt nogle fladere farver. Det er der jo nogen, der synes, der er vældig vigtigt. Det her det er også Pandoo. Så der er de lidt mere sådan dæmpede, eller sådan lidt mere sådan sarte i farverne. Men det synes jeg, altså jeg har dem alle sammen, og bruger dem sådan, ja, jeg har dem, jeg har præsenteret. Og jeg bruger dem sådan, så bruger jeg den ene farve med til baggrunden, eller den ene mærke til baggrunden, og det andet til bladene, og det sidste til hovedet. Og det fungerer fint, og der synes jeg, det kan noget, det der med, at der er nogle af dem, der er mere dæmpet og knækket, og nogle, der sådan er neon, og nogle, der kan alt muligt. Jeg har sikkert glemt at sige et eller andet. Skal vi prøve at se, om den dur, den her. Se, man skal ikke sidde og bladre i bogen, når siden er våd. Prøv igen. Er I med her? Nej, se, det er stadigvæk sådan noget vandpøleri der. Det er det der med de her neon her. Men jeg vil have dem, nogle, jeg har bestemt mig for, at næste gang jeg skal bestille tusser, så bliver det her brand her. De hedder Thule Art og fås på tysk Amazon. Og hvis I finder dem i Europa andre steder end tysk Amazon, så vil jeg gerne sige til, fordi jeg vil faktisk gerne ikke handle ved Amazon, hvis jeg kan slippe. Men den næste pakke, jeg skal have, det skal også være for dem. De har en Pro, de har forskellige serier. De har 2 tykkelser spidser, det her det er den tykke af dem, og så har de en, der er tyndere. Og så har de nogle forskellige serier. De har altså de her specialserier med neon og med pasteller. Og så var der et eller andet noget med noget glimmer eller et eller andet, jeg ikke skal have. Og jeg tror, der er glimmer, og så metallic, og jeg skal ikke have nogen af dem. Og så har de sådan nogle standardpakker, sådan nogle, her får du hele spektret med, det ved jeg ikke, de der 30 stykker cirka, eller sådan noget i. Så kan man købe, tror jeg nok, en pakke med sort og hvid i. Og så har de en Pro-serie, hvor de har, altså hvor man køber, for eksempel, jeg tror det er cirka 30, der er en pakke. Så er det ene røde, eller ene pink, eller ene gul, eller ene grøn, eller ene blå, eller ene jordfarvet. Så det er sådan en eller et firma, som ligesom er, altså har gjort så meget ud af det, at de har alle de der farver der. Så det ønsker jeg mig. Det tror jeg, det var det. Det var det.